Hey, velkommen til studiet, og i dag vil vi skyde vores teststation ned med 10 vandballoner. Jeg får lige et hurtigt billede af ham. Mikkel Elgaard Andersen. Okay, så starter vi. Nu ser vi, om han overlever. Klar, Mikkel. Kig. De hårde. Ej, kæft, det går ondt. Ja, det gider ikke. Og egentlig første gang, så vi prøver igen. Der er stadig lige en tilbage, og så flyver jeg herfra. En blok mere. Så skal den være der. Tak for i aften. Vi ses igen næste uge. God aften og velkommen til studiet endnu en gang. I dag skal det handle om ekstremsport med vandballoner selvfølgelig. Og i dag har vi så 5 vandballoner, som Mikkel vil sparke til og lave alt muligt andet til. Her ser vi. Godt, Mikkel, er du klar? Yep. Så siger vi bare action. Sådan der. Det var et kig. Endnu et kig. Og et hovedstød. Og en skulder. Ekstremsport med Mikkel og Mikkel. Tak for i aften. Jeg håber, vi ses igen næste uge.